Sørg for et sikkert arbejdsmiljø. Du er juridisk ansvarlig for dit personales sundhed og sikkerhed. Skab et sikkert arbejdsmiljø. Og stil det rette værktøj til rådighed, så personalet kan arbejde sikkert. Giv oplæring og vejledning til alle, der arbejder på din gård. Når du fordeler arbejdsopgaver blandt dine medarbejdere, så sørg for at vælge den rette person til den enkelte opgave. Lad kun kvalificeret personale udføre bestemte opgaver. Hold opsyn og grib ind, når arbejdet udføres på en usikker måde. Læs mere om vores tips om sikkerhed på gården på lely.com/safety. Sikkerhed starter med dig.